har lunger, der viser. Du kender. Mads Jensen. Mads Jensens ultimative strandsæt kan ikke fås billigere. I denne sæt medfølger denne dejlige bordgrill. Bordgrill, det er også svensk for Weber. Og hvis du køber en bedre grill, følger der et dejligt grillspyd med, der passer rigtig godt i en slagerhank. Hekse. Hø. Altid god, når du sidder nede på stranden en lørdag aften, og det er meget kedelig fest i gang. Og man har altid lyst til at give en lille pimp. Hvis du giver det hekse et lille klem, gå ind for at sige bang. Og når jeg siger det, så giver jeg Mads også lige et par tændstikker med. For selvfølgelig skal du have noget til at sætte ind i dem her. Og hvis du har et meget stort problem med at få gang i din grill, så giver Mads også 20 liter benzin. For at selvfølgelig skal du have gang i din gode grill. God helvede, så interesseret du er. Og du ved, Mads går efter princippet først til mølle, så det gælder sgu om at komme først. Mads Jensen, jeg er bare blevet ligeglad. Og nu er det jo ikke løgn, at Mads har et lær af dem. Men det koster 450 kroner. Og husk at give et par klem med horn. Du kender.